I dag der skal vi spille sådan et her spil. Med mine venner er allerede kommet lidt langt, men han har lige fået journal. Vi har næsten aldrig spillet det her. Det er ikke så meget til by. Ja, jeg er mere sådan, ikke så meget til byspil. Han burde snart at komme, så jeg venter bare lige på ham. Ja, jeg kommer. Det går godt. Jeg har lige fået... Kan du se mig? Det? Ja, det kan jeg godt. Nej, det kan jeg slet ikke. Nej. Hej. Kom nu. Vi skal have den her lopper nu. Ja. Ej, det er så meget. Det her det er fantastisk. Det er der med 660. Kom, Lille. Det var den her vej, jeg skal... Og du skal bare følge efter mig, fordi der er noget svært til. Okay. Hvad er det for en? Det er bare noget kedeligt nu. Vent på mig. Jeg tror, der er med mig. Jeg kommer. Jeg skal bare herhen. Og derhen. Jeg kommer bare lidt sgu derhen. Ja. Det er lige meget, vi skal hoppe herover. Jeg tør ikke. Jo, kom nu bare. Ja. Du dør hele tiden. Ja. Nå. Sådan er det bare. Bing. Godt. Hvorfor skal vi ikke gå på rør? Au! Det var du. Nej. Skal jeg gøre. Vent. Skal jeg købe en ninja-stjerne? Ja, det må du godt. Vent. Det er ligesom Tobias han købt. Nej, det var Morten Mønster jo. Nå ja, men jeg hopper lige her nu. Så har vi nået rigtig langt. Ej, jeg dør! Vi er ikke engang nået langt. Vi er faktisk... Vent på mig lige, Ja, fordi venter på dig. bagefter det her, så bliver det svært. Jeg venter på ham her. Og til sidst der bliver det alt sværest. Det bliver Ja. Så kommer der en kæmpe stor boss. Nå ja, det gør. Er det ikke ham der scary mand der? Jo. Kom, Lili. Jeg er følge efter. Nu bliver det svært, Lili. Du skal følge efter mig. Er det aftalt? Ja. Hej. Tag din lommelygte, og så følge efter mig. Ja, jeg har. Og så... Jeg vil godt ud igen. Og så... Jeg vil ud. Okay. Så hjælper jeg dig bare. Jo, jeg hjælper. Ja, nå. Vi skal skynde os. Men det her, det er nøjeren spil. Nøjeren. Ja. Den er lige bag os. Hvordan kan det være? Du er bagved mig. Og han er bag ved mig. Ej, hans farlige Okay, jeg dræber også mig. Nu skal du følge efter mig. Er du klar? Jeg følger efter dig. Jeg skal lige have en indånd. Prøv lige. Og så tager vi lige lommelygten. Er du klar? Okay, så ved vi, at vi bare ikke skal... Okay, lad os lige gå til skynde os. Okay, jeg tror, han kommer her. Kommer han ikke herfra? Vent. Nej, det gør hun ikke. Der var Lille. Oh my god. Hun kom. Hvad er det efter dig? Godt. Ja, kom. Den her vej. Den her vej. Her fandt vi pilen. Den der vej. Hvad fanden lover han? Var jeg god? Ja, hvad fanden lover han det? Det der var jeg nødt til. Det er det, Tobias ikke så. Jeg klarede det. Hvorfor gør han det? Hvorfor? Fordi han kigger sig ikke ordentligt op. Skal man gå på kanten? Det bliver svært. Easy. Det her er ikke bare easy. Nej, det er ikke. Easy. Men det er svært. Easy. Det der, det var easy. Okay. Det synes jeg. Okay, det var nemt. Ja, det er faktisk. Og det er det der Squid Game. Og det er nemt faktisk.
Jeg gør det ikke. Det er nemt. Jeg klarede det. Vent lige på mig. Bagefter, jeg tror bagefter der, så kommer der noget Mario. Okay. Hvad det kan han også gøre for, når han er klam. Han ser sej ud med det der krop, men den der hoved der. Yes, kom. Så jeg tror Jeg vil lukke lommelygten frem. Hvad smart. Nu læser det er easy. Ja, easy peasy. Hvordan kan jeg se sådan nogle dårlige læser? Nu er det ikke. Det er nemt. Ui. Det er jo nemt at hoppe over hans dumme læser. Okay, men kan også bare gå den her vej. Ja, det er det måde. Okay, vi sammen med hinanden. Ja, godt. Det ligner jeg Tobias. Det ligner Tobias, og jeg ligner Morten Mønster. Nej, du ligner Tobias, og jeg ligner Morten Mønster. Bagefter den her, Lili. Jeg danser. Hov, jeg skal lige hænge os lidt. Det koster Robux. Ja, jeg kan købe den. Kom. Okay, vi skal finde et gennemsøg. Og vi får også en bazooka, tror jeg. Nej, det ved I. Nej, det får vi. Sidste. Nej, ja, det er den sidste til at, få Mario. Der er stadig mange games. Okay, jeg skal bare lidt væk. Yes. Men jeg får ikke noget. Jeg skal bare løbe væk fra hen til den der tuber. Han er hurtig, ikke? Du kan mig nu! Kom nu, klarer ham nu! Vil du hjælpe, hvis du klarer det? Ved du det? Du klarer det? Lille, vil du hjælpe mig? Ja, jeg skal lige her. Hej. Hej, pølse. Kan jeg godt lide min lille? Og det følger bare efter mig, Lille. Jeg følger efter. Det er da også lidt svært. Hvad er det her? Okay, det var ikke den vej. Stop. Hvorfor gjorde det? Okay, Lille, Det følger. er begge. Ej, kan du huske mundvind sammen på Roblox på en hund engang? Ja. Anden spil. Jeg kom lige. Vi er kommet, vi skal skynde os. Hvorfor han går over det hele? Han er over det hele. Au, du kvaler mig, Au. Du var lige til at dræbe mig. Okay, den er op der. Han kommer. Han er her. Han er lige bag mig. Hvor er du? Jeg kan ikke se dig. Helt meget. Jeg kan ikke. Han er også nøjere ham der. Ja, han er nøjeren. Han elsker sko. Jeg klarer det. Jeg klarer det også. Ej, han løb bare efter mig. Jeg går. Han løb bare efter mig. Jeg følger efter. Okay, nu lader Det der, det var ikke Mario-effekt. Ja, nu kom. Bagefter den her, tror jeg. Det var det min. Ikke det der, det er min træk. Ikke det er min! Nej, du venter bare lidt. Tak. Super Mario, det her det bliver det fedeste. At køre bil. Det her, det er en fed bil.
Ja, men den kører også hurtigt. Ja, det er også hurtigt. Au. Ja, men det er også au. Ups. Det dog. Jeg tror det. Det er lidt svært. Det er din bror. Det er ikke langsomt. Men det er lidt det er rigtigt, venner. I er bare spille det her spil, hvis I får lyst, men det er lidt svært. Yes. Til sidst. Jeg klarer det. Okay, venter du på mig? Ja. Det er faktisk lidt skønt. Men det er også lidt nemt. Det er også lidt sjovt. Er det ikke? Ja, hvis Ja, så ikke særligt puslespil. Det er jo lidt. Bare lidt. Bare lidt. Hvis du bare har et virkelig svært på dig. Hvis jeg var i blokken, så ville jeg have været bra. Og Lala! Lala over. Klar det! Hvorfor ligner du Tobias? Hvorfor ligner du Morten Mønster? Jeg ved det ikke. Mønsteren er ikke bedre. Det er Mario. Det er Mario det. Mario. Jeg kan ikke tage min lommelygt. Ja, det kan vi heller. Jeg kan heller. Er det ikke så Mario? La. Bombe! Skal vi lade hende gøre det der? Jeg ved jo. Hvorfor gør han også det? Ved jeg ikke. 1, 2, 3. Bombe. Det er nemt, er det ikke? Jo, faktisk meget lidt. Jeg klarer det. Lille, jeg klarer det. Jeg klarer det. Okay, jeg synes det faktisk det er sjovt. Var det godt at falde? Ja. Nu gør jeg mit bedste. Lille, jeg gjorde det for første forsøg, det her. Sidste gang jeg spillede det her, der var jeg så lort. Jeg brugte det 10 gange. Jeg klarede det kun på 11 gange. Okay. Nej, faktisk 12 gange. Ja, men jeg venter lige på min ven. Yes. Og jeg... Yeah. Hvad med din yndlings-youtuber, Lili, mens du spiller? Morten Mønster. Min Morten Mønster og Speeder Mr. Beast. Mr. Beast. Men prøv at vælge en YouTuber, men undtale Mr. Beast og Speed. Så er det enten Morten Mønster eller Shadys. Morten Mønster eller Shadys. Jeg synes nok Morten Mønster, du vælger. Hvad? Du kan kun vælge en af det Morten Mønster. Ja. Tænkte jeg nok. Det er på grund af, han lavede en fed video engang. På grund af, at han spiller det her spil, jeg spiller lige nu. Det er derfor. Men Shadys er også en virkelig god YouTuber, er han ikke? Ja, han er. Jeg tror, men de første er Speeder og Mr. Beast og det der slags. Og så er det Morten Mønster, og så er det Shady, så er det JJ og Mikey. Ja, JJ og Mikey. Så det er også nogle gode YouTuber. Det er tavligt. Skal jeg hjælpe eller hvad? Jeg kan hjælpe mig. Vil hjælpe. Sådan der. Til sidst der blev mig for meget sultne. Hej alle! Du skal like og subscribe og klik på klokken.
vil være too meget for os.